3, 4, 5, 6, 7 og 8. Ud fra basiskuren, der kunne vi lave en hel masse andre forskellige ting. Blandt andet kunne vi lave en forhåndsinstruktion. 1, 2, 3, 4, 5. Forhåndsinstruktion, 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 forhåndsinstruktion. Og 6, 7 og 8. Så har vi lavet en baglænsstruktion, og den lavede vi fra sidesiden af, på de side nummer 2. 1, 2, samler, baglænsstruktion, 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 samler, 6, 7 og 8. Så brugte vi den baglænsstruktion til at lave lidt andre finurligheder. Vi lavede en sandwich. Den kan lave ornamenter. Foran her. Foran her. 6, 7 og 8. Så lavede vi anden sidste ting, der er en garnitur. Også fra baglænsstruktion. Sandwich. Fanger bagom. Fanger det her dagens fod. Og fører damen rundt om mig. Så damen sparker op. 6, 7 og 8. Sidste ting, som der var nogen, der også fik med på, en barilla, en fejling. Også fra vores sandwichposition, eller lige før i hvert fald. Ja. Tager forbi, så kan den gå rundt, samler til, og samler som før. Forhåndsinstruktion, og 6, 7 og 8.